Velkommen til julekalenderen. I dag er den 7. december. Der er måske nogle af jer, der synes, jeg har været lidt for kæphøj de sidste par dage, så det vil jeg kompensere for i aften. Jeg er totalt smadret efter 3 kvarters træning. Det siger man helt ud. Og det handler om, at jeg har spist mellem 12 og 15 æbleskiver i søndag. Så det har ligesom lagt standarden for resten af december. Jeg er simpelthen det mest usunde, man kan finde. Jeg ryger, jeg elsker god mad, og jeg får aldrig motion. Jeg hader simpelthen at motionere. Nogle siger, at de får kick ud af det. Det gør jeg ikke. Jeg bliver bare træt og får lyst til at gå i seng. Men faktum er jo, at min egen og en stor del af Danmarks sundhed er helt til rotterne. Og så står man jo i det dilemma politisk set, om folk skal have 100% frihed til selv at behandle deres krop og deres sundhed, som de har lyst til, eller om man skal prøve at regulere det på forskellige måder. Udgifterne til sundhedsvæsenet eksploderer i de her år, og spørgsmålet er jo, hvad man kan gøre ved det. Jeg håber, I vil deltage i debatten på bloggen eller på Facebook, om hvor grænsen går mellem, hvad staten skal bestemme, og hvad vi selv skal bestemme, når det kommer til vores sundhed.